Så YouTube, kom og kig på denne server. Ja, Hidoner. Fordi jeg er med en gruppe. Så ja. Det er jo bare mig, der er owner, men altså jeg fik det til at stå Hidoner. Det gør der godt nok ikke ved den anden owner, men altså det gør nu her. Så står der sådan der, hvis det er den rigtige owner. Hvis jeg bare laver den her. Hvis jeg går ind i den her gruppe igen, jeg var før. Ja, på et andet navn. Funny owner, det er vist også fint. Sådan. Så er i den her gruppe igen. Hit owner. Yay. Ja, så det er sådan, hvor man kommer på serveren. Der ser det sådan her ud. Noget med lort, ikke? Ja, jeg skal nok også lave det om. Men altså... Sådan ser det bare ud herovre, okay? Ja. Ja, så skal jeg lige vise IP'en her, ikke? Så skal jeg lige på serveren igen. Så går jeg herhen. Idiot. Ja, det er IP'en, umiddelbart. Og heroppe, der skal I bare lave et eller andet name, fordi jeg kunne ikke rigtig finde på noget, så lavede bare et. Jeg vil også gerne kunne kende forskel. Men, hej YouTube. Og det var jeg vist alt for